Hallo alle sammen, jeg er The Danish Bacon Lover, og velkommen til Train Simulator 2016. Ja, vi er tilbage igen efter et stykke tid uden videoer, hvilket er et problem med min hard drive, der har været. Men nu er det hele ordnet, så nu kan jeg lave videoer igen. Og i dag spiller vi på Portsmouth Direct Line med Class 444 EMU Southwest Trains Route 17 Part 1. Ja, så lad os bare komme i gang. Vi ses. Det er bare for sjovt, hvis jeg siger. Ja. Okay, så loader vi den op. Ja. Ja, så sidder vi bare og venter lidt på, at det loader. Så. Good morning, driver. Today you will be taking a 5-car Class 444 to Portsmouth Harbour to form the 10-car service to London Waterloo via Guildford. You will need to couple up to 444007 currently in Portsmouth Harbour Platform 5. Your first task will be to take your train through the train wash. Okay. Så her har jeg toget. Er det timetable? Nej, det er ikke timetable. Okay, godt. Så vi tager lys på. Den. Og jeg må huske 10 her, skal jeg lige huske på. Så ja, så er vi her i Fratton Depot. Lige se. Det tager kun 20 minutter, så det bliver ikke så lang video. Så vi skal igennem der, op her, og så skal vi koble den her. Nej, den der. Lige om lidt må jeg kun køre 3 mil i timen. Det ved overhovedet ikke særlig meget. På nogen måde. Og jeg må undskylde, hvis min stemme den er lidt lav, men jeg har altså ikke kunne få min mikrofon til at komme højere op. Jeg har godt nok planer om at købe en ny, men der er så meget, jeg gerne vil have lige her for tiden, at jeg faktisk ikke har råd til at købe en ny. Så vi kan se vandet sprøjte derinde. Så vi passe på, at vi ikke kan få hurtigt her. Nu kan vi tage den over. Okay, klar. Det er godt nok ikke lige de dejligste lyde, den laver. Det er snart som at køre 10. Go via Portsmouth and Southsea, tror jeg det er. 2. Mig og en af mine venner på Steam, Cameron's Gaming, vi har lige lagt en rute ud, der hedder Thurston and Verity Network, og den er i beta-version.
Jeg vil give et link til den nede i beskrivelsen, så I kan downloade den. Og man har brug for nogle DLC, altså downloadable content, som jeg vælger at kalde add-ons, som det faktisk også hedder. Og man skal bruge den nød kan jeg ikke lide. Man skal bruge European Community and Assets, aka Classic European Assets, som man får med, som gerne skulle komme med spillene altså gerne skulle komme med Train Simulator 2013 og alle spillene før. Så hvis man har købt 2014'eren, eller 2015'eren, eller 2016'eren, og snart 2017'eren, så kan man ikke, så bliver man nødt til at købe European Community and Asset Pack. Så har man også brug for, hvad hedder den? East Coast Mainline South London to Peterborough, som jeg vil give et link til. Vent lidt. Det gør jeg ikke, fordi det kan I alligevel se i beskrivelsen af ruten. Der er rødt lys der. Jeg ved ikke om I kan huske sidste gang, men der failede vi ligesom med de der røde lys, som jeg ikke gider at gøre igen. Det var lidt en fail. Men jeg ved ikke om I så det, men i beskrivelsen der var der part 1, altså i beskrivelsen, i titlen af scenariet, som vi spiller lige nu, part 1, som betyder del 1. Så det her det er del 1. Så jeg vil lægge en video ud af del 2. Bare roligt. Ja. Ja, så har man også brug for TS Academy, som man gerne skulle have, hvis man, ja, man burde have det lige meget ved, faktisk. Så skal vi komme igennem her. Man burde have det lige meget ved. Så det var så det. Og vi vil selvfølgelig lægge en beta 2 og en beta 3 ud. Vi har planer om at lægge en beta ud for hver den første dag i måneden fra september og opad. Og rødt lys igen. Så vender vi igen her. Jeg har forresten for nylig fået købt Track IR. Hvis I ikke ved hvad det er, så er det stort set det er sådan en ting du enten sætter på et headset eller på en kasket, som så opfanger det der hedder jeg skal ikke huske hvad det hedder, et eller andet med red, som gør at du kan kigge rundt i spillet. Det er sådan en chip nærmest, bare overhovedet ikke en chip. Det er en chip, men overhovedet ikke en chip. Men jeg har så glemt at bruge den i den her video, så jeg regner med at jeg bruger det i part 2'eren. Så jeg giver også lige et link til det, eller hvor jeg har købt det henne, nede i beskrivelsen. Please note that on approach to Portsmouth Harbour Platform 5, you will need to request permission from the signal to enter the platform in order to couple up to 444007. Hvilket man så gør på den knap, der hedder tab.
Lige ved siden af Q. På mit tastatur i hvert fald. Der kan man se det der en ting Portsmouth den er kendt for. Jeg kan bare ikke huske hvad den hedder. Men det er i hvert fald en ting Portsmouth er meget kendt for. Eller meget kendt. Den er i hvert fald kendt. Der er vist også sådan et eller andet lignende et eller andet sted. Jeg kan bare ikke huske hvor det er. Okay, der er rødt til... Okay, approved. Jeg har fået lov til at køre igennem her. Bare rolig. Okay, nu fik jeg så denied. Så her må jeg ikke køre igennem. Så holder vi her. Stop. Det bliver godt. Kommer en tog her. Det tog, der holder her. Her. Okay. Der er et skib her. Jeg har faktisk ikke opdaget før. Det var. Men det I så kan se her, det er det er Isle of Wight, som man faktisk også skal få en DLC til. I Transformers, hvilket jeg også har. Så nok. I den næste følgende uge, der tror jeg, der kommer jeg heller ikke lige til at lave så mange videoer, på grund af at jeg er på camping med mine bedsteforældre. Så jeg har ikke rigtig tid. Men når jeg kommer hjem, så skal jeg nok se, hvad jeg kan gøre for at lave en video til jer. Så kører vi langsomt hen mod toget. Langsomt. Jeg kan allerede sige på det her, fordi at der kun er gået sådan 14 minutter eller sådan noget, så kommer part 2 til at være en lille smule længere. En lille bitte smule længere end part 1 her. Så gør vi det her på ja, okay. Sådan. Now you've coupled up to 44400. Jeg tror det mener skal stå 7. The train is ready to pick up passengers for the peak service to London. Your part in this scenario is over. Okay, det er nok måske ikke lige den længste video nogensinde. Omkring kvarter kommer det nok til at være. Så se part 1 igen der. Targets completed 5 out of 5. Stop at 0 out of 0 destinations. Added removed. 5 out of 5 rail vehicles. Picked up passengers at 0 out of 0 platforms.
picked up 0 out of 0 fate, or if you feel 0 out of 0 times. Og jeg kørte for hurtigt 6 gange. Det lavede vi så meget, det er sket. Ja, men tak fordi I så den her lille video, kvarters lange video. Håber I har kunne lide den, og jeg håber også at I ser frem til part 2 af den her. Så ja, vi ses en anden gang. Hej hej.